I skoven her finder man masse af højtræer og flere tusinde år gamle gravehøj, helt tilbage fra stenalderen. I gamle dage kunne man høre folk sige, at der boede en trold ned i gravehøjen. Det kan være, det var, fordi de havde hørt om nogen, der havde fundet en skat eller nogle knogler ned i en gravhøj. Så selvfølgelig var det trolden, der var på spil. Eller var det? Lad mig lige lægge det her. Jeg er herude i Broby Vesterskov. Jeg skulle nemlig samle noget brænde. Jeg bor ikke så langt herfra. Det er nemlig rigtig koldt hjemme hos mig. Og så vil jeg lige fortælle jer. Min nabo fortalte mig noget rigtig spændende om stenen her. Hun sagde, at ind under den her sten, så bor der nogle trolde. Det ved jeg ikke, om jeg tror på. Men hun sagde, at jeg kunne finde nogle troldespor lige oven på stenen. Så prøv lige at kigge med mig. Okay. Jeg kan godt se, hvad hun mener. Det kunne ligne, måske, at en trolde har trådt på stenen. Eller måske, at trolden har hoppet over stenen og prøvet at få fat med fingrene her. Hun sagde nemlig til mig, at det var vigtigt, at jeg tog lidt vand med. Så jeg har taget noget vand med i min gamle flaske her. Se, det lidt bedre. Ah, nu kan man virkelig se dem. Men var det virkelig troldespor, damen fandt? Hvad tror du?